Tidligere i My Little Pony. Harmoniens elementer. Se, mørkets onde hoppe. Men det er jo bare en gammel historie. Og hun vil snart bringe evig nat med sig. Det er bydende nødvendigt, at prinsessen får det at vide straks. Se, jeg vidste, hun gerne ville handle hurtigt. Min kære Twilight, der er mere i en ung ponys liv end at studere. Få nogle venner. Alle ponyer i den her by er vanvittige. Jeg håber, at prinsessen har ret. Hun er væk. Åh nej, Nightmare Moon. My little pony, my little pony. My little pony. Jeg vidste ikke, hvad venskaber kunne blive. My little pony. Ikke før I delte jeres magi. Eventyrene elsker leg. Et hjerte så smukt, som viser vej. Alle er søde. Det er flot, og med magi, der går det godt. Det er my little pony. I er hver og en rigtig god ven. Pågrib hende! Kun hun ved, hvor prinsessen er! Gå væk, små fæ. Kom tilbage! Nat! For evigt! Hvor skal hun hen? Vi må stoppe Nightmare! Du har været oppe hele natten, Spike. Du er trods alt kun en babydrage. Elementer. Hvordan stopper jeg Nightmare Moon uden harmoniens elementer? Og helt præcis, hvad er harmoniens elementer? Og hvordan kendte du til Nightmare Moon, hva'? Er du spion? Wow! Ro på, du gamle. Hun er ikke spion. Men hun har del med styr på, hvad der sker. Ikke også, Twilight? Jeg læste hele legenden om Nightmare Moon. Noget, der hedder harmoniens elementer, er det eneste, der kan stoppe hende. Men jeg ved ikke, hvor de er. Eller hvor jeg skal finde dem. Jeg ved ikke engang, hvad de gør. Harmoniens elementer, et opslagsværk. Hvor fandt du den? Den var under her. Nå. Der er 6 elementer i harmoni, men kun 5 kendes. Venlighed, latter, gavmildhed, ærlighed og troskab. Det 6. er et komplet mysterium. Man siger, at de 5 elementers sidste kendte beliggenhed var på de royale ponysøstres ældgamle slot. I dag ville det ligge midt i Everfree Forest! Yay! Afsted! Vent lige lidt. Hør her. Tak for tilbuddet, men jeg vil faktisk helst klare det her selv. Den går ikke, frøken Sukkersød. Vi lader ikke en af vores venner gå ind på sådan et uhyggeligt sted alene. Vi klistrer os til dig som karamel til et æble. Mums. Specielt hvis der er karamellæbler derinde. Hvad? De smager så godt. Så ingen af jer har været herinde før? Du godeste nej. Kig dig omkring. Har skrækkeligt. Ja, det er mystisk. Man siger det ikke som i Equestria. Hvad mener du med det? Ingen pony ved det. Ved du hvorfor? Rainbow, hold op. For enhver pony, der nogensinde er kommet ind, er aldrig nogensinde kommet ud. Fluttershy, hurtigt! I det godeste. Hold fast! Jeg skal nok komme! Applejack, hvad skal jeg gøre? Giv slip. Er du tosset? Som end ikke. Jeg lover, det er sikkert. Det passer ikke. Hør lige efter. Nu får du den skinbarlige sandhed. Slip, og du er i sikkerhed. Undskyld, piger. Jeg er ikke vant til at bære andet end en kanin eller 2.
Pinky og Rarity var i sikkerhed, så lavede mig og Fluttershy et loop-til-loop rundt og bum! Greb dig i sidste øjeblik. Ja, Rainbow, jeg var der selv. Og jeg er meget taknemmelig, men vi er nødt til at... En manticore! Vi er nødt til at komme forbi den. Tag den, dit bøl! Mit hår! Vent! Yeeha! Smut med dig, lille woofer! Vent! Wow! Han er din marker! Du kan regne med mig! Vent! Rainbow! Vent! Det er helt okay. Nå, din stakkels lille missekat. Lille? Det her kan godt gøre ondt et lille bitte øjeblik. Fluttershy! Nå, du er bare en sød lille kattekilling, ikke også? Ja, du er så... Hvordan vidste du, den havde en splint i fingeren? Det gjorde jeg heller ikke. Men af og til har vi alle brug for lidt venlighed. Mine øjne trænger til en pause fra alt det her modbydelige skidt. Ja, det var ikke sådan ment. Den ældgamle ruin kan være lige for snuden af os, og vi vil ikke have det. Undskyld mig, det var min fejl. Og det er nogens fejl. Nej, jeg tror lige, jeg trådte i noget. Det er bare mudder. Pinky, hvad laver du? Løb! Ej, piger, kan I ikke se det? Da jeg var et lille bitte føl, synes jeg nætterne var lange. Siger hun ikke. Jeg gemte mig for skygger og var rigtig, rigtig bange. Det gør hun. Jeg skjulte mig under puden, for det jeg troede jeg så. Men bedstemor sagde, det er ikke en måde at klare frygten på. Hvad så? Hun sagde, Pinky, vær glad og ret dig op. Kom, bekæmp din frygt. De gør der ikke noget, en latter kan gøre alting trygt. Ha, ha, ha. Så hvis du ser et uhyre, lige blot er det udyr. Selvom det er venligt, skal du ikke holde det hemmeligt. Fnis og fnis af frygten, giv den en for lykken. Sig til monsterfjæset, det skal gå sin vej, det store fejl, for ellers kommer du efter den, og det tør du godt, selvom den er så utrolig farlig, at du faktisk er lige ved her. Hvordan kommer vi over her? Hvor er verden brutal! Undskyld, herre. Hvorfor græder de? Ja, hvorfor mund? Jeg sad bare her og passede mig selv, da en klistret lille sky af lille røg piskede forbi mig og flåede halvdelen af min elskede mustache helt af. Og nu ser jeg ganske enkelt redsom ud. Ej, klap lige hesten. Alt det på styr bare for det. Ja, naturligvis. Hvordan kan I være så ufølsomme? Se ham lige. Sådan nogle smukke, selvlysende skæl. Jeg ved det. Din perfekt friserede manke. Ja, jeg ved det. Jeg ved. Din fantastiske manikyre. Det er så sandt. Alt sammen ligegyldigt uden dit smukke mustache. Det er sandt, jeg er hæslig. Jeg er simpelthen
simpelthen nødt til at rette op på sådan en fejl mod fantastiskheden. Au! Hvorfor i alverden gjorde du det? Rarity, hvad er du? Min mustache! Hvor vidunderligt! Du ser flot ud. Men Rarity, din smukke hale. Det gør ikke noget, søde. Korte haler er på mode i år. Og så vokser den jo ud igen. Ligesom hans mustache. Vi kan komme over nu. Afsted! Tillad mig! Der er den! Det er ruinen, som gemmer harmoniens elementer. Vi klarede den! Twilight, vent på os! Vi er der næsten! Hvad sker der for dig at falde ned og klipper i dag? Hvad gør vi nu? Hallo? Nå, ja! Rainbow, Er der nogen? rainbow. Jeg er ikke bange for dig. Vis mig, hvem du er. Vi har med længsel ventet på den bedste pilot i Equestria. Hvem? Jamen, dig selvfølgelig. Seriøst? Jeg mener... Nå ja, mig? Hey, I gider vel ikke lige sige det til Wonderbolt, skal I? For jeg har bare prøvet at komme med i den gruppe i... Ja, for evigt. Nej, Rainbow Dash. Vi synes, du skal blive et af vores medlemmer. Shadowballs. Vi er det bedste antennehold i Everfree Forest. Og snart bliver vi de største i hele Equestria. Men først har vi brug for en kaptajn. Den mest storslåede. Jeps. Den hurtigste. Præcis. Modigste pilot i hele landet. Ja, det er alt sammen rigtigt. Vi skal bruge dig. Jubi! Regn med mig! Jeg må bare lynhurtigt lige binde den her bro, så har vi en aftale. Nej, det er dem eller os. Rainbow! Hvorfor tager det så lang tid? Nej. Rainbow! Lyt ikke til dem! Nå. Ja. Jeg siger jer mange tak for tilbuddet. Men jeg må desværre sige nej tak. Godt gået, Rainbow! Se selv! Jeg lader aldrig mine venner i stikken. Wow! Kom nu, Twilight. Er det ikke det her, du har ventet på? Harmoniens elementer. Vi fandt dem. Forsigtig. Forsigtig. 1, 2, 3, 4. Der er kun 5. Hvor er det 6? I bogen står der, når de 5 er til stede, vil en særlig gnist røbe det 6. element. Hvad mulen skal det betyde? Jeg er ikke sikker, men jeg har en teori. Gå tilbage. Jeg ved ikke, hvad der vil ske. Kom så, tøser. Hun har brug for at koncentrere sig. Twilight! Elementerne! Hvor er hun af? Hvad skete der lige der? Ej. Twilight, hvor er du? Se! Afsted! Det er for sjov. Det er for sjov, ikke? Bare en gnist. Kom nu, kom nu.
Hop du bare hoppe. Du tror, du kan besejre mig. Du skal aldrig mere se din prinsesse eller din sol. Natten vil regere for evigt. Tror du virkelig, du bare sådan kan ødelægge harmoniens elementer? Der tager du fejl, for sjælen i harmoniens elementer er lige her. Hvad? Applejack, som reddede mig, da jeg tvivlede. Hun repræsenterer elementet ærlighed. Fluttershy, som tæmmede en manticore med sin barmhjertighed. Hun repræsenterer elementet venlighed. Pinkie Pie, som forviste frygt ved at fnise af farne. Hun repræsenterer elementet latter. Rarity, som beroligede en sørgmodig søslange med en betydningsfuld gave. Hun repræsenterer elementet gavmildhed. Og Rainbow Dash, som ikke kunne forlade sine venner til fordel for sit hjertes længsel. Hun repræsenterer elementet troskab. Styrken fra de her 5 ponyer fik os gennem alle de udfordringer, du kastede over os. I har stadig ikke det 6. element. Gnisten virkede ikke. Jo, den gjorde. Men en anden slags gnist. Jeg mærkede det så snart jeg opdagede, hvor glad jeg var for at høre jer. Og for at se jer. Hvor meget I betød for mig. Gnisten tændte inde i mig selv, da jeg indså, at I alle er mine venner. For ved du hvad, Nightmare Moon? Disse elementer bliver tændt af gnisten, som bor i hjertet på os alle. Den skaber det 6. element. Magiens element! Mit hoved. Er alle sammen okay? Idumille! Rarity, hvor er den henrivende? Jeg ved det. Jeg vil aldrig skille mig af med den igen. Nej, din halskæde. Den ligner fuldstændig dit cutie-mark. Huh? Det gør din også. Se lige min! Se lige min! Sejt! Twilight. Jeg troede faktisk bare, du lider en masse vrøvl af. Men jeg kan godt se, at vi faktisk repræsenterer venskabens elementer. Det gør I hvert fald. Prinsesse Celestia. Twilight Sparkle, min trofaste elev. Jeg vidste, du kunne klare det. Men du sagde, det bare var en gammel historie. Jeg sagde, at du skulle finde nogle venner. Ikke andet. Jeg så godt tegnene på Nightmare Moons tilbagekomst, og jeg vidste, at det var dig, der besad magien til at besejre hende. Men du kunne ikke slippe den løs, før du havde ladet et ægte venskab trænge ind i dit hjerte. Det håber jeg, en mere vil. Prinsesse Luna. Der er gået 1000 år siden, jeg har set dig sådan her. Det er på tide at lægge fjendskab bag os. Vi skal jo regere sammen, lille søster. Søster? Vil du acceptere mit venskab? Wow! Du må virkelig undskylde. Jeg har sådan savnet dig, store søster. Jeg har også savnet dig. Hey! Ved I, hvad vi fortjener? En fest! Hvorfor så nedtrykt, min trofaste elev? Er du ikke glad for, at din mission er fuldført, og at du kan komme hjem til dine studier i Canterlot? Det er jo lige det. Netop som jeg har fundet ud af, hvor skønt det er at have venner, så skal jeg forlade dem.
Spike, tag venligst notat. Jeg, prinsesse Celestia, erklærer hermed, at enhjørningen Twilight Sparkle skal påtage sig en ny mission for Equestria. Hun skal fortsætte studierne om magi. Hun skal rapportere sine resultater til mig fra sit nye hjem i Ponyville. Tusind tak, prinsesse Celestia. Jeg vil studere mere end nogensinde før. Er det ikke spændende? Er du spændt? For jeg er vildt spændt. Jeg har aldrig været så spændt før. Jo, måske lige dengang jeg blev helt men jeg mener helt